Og i dag skal vi have sådan en lille generel introduktion til procesreguleringsteknik. Og vi kan ikke helt lade være med at have en lille afstikker til en af vores ventilserier, som har nogle egenskaber, der er værdsat af nogle af vores allerstørste kunder, netop i reguleringsøjemed. Denne her session, den foregår på dansk, og der har været mange forespørgsler på, om det kunne foregå på engelsk. Det kan det godt, bare ikke i dag. Der kommer en invitation senere til en engelsksproget version, og der er I meget velkommen til at tippe jeres kollegaer, og hvem der måtte have interesse i det her. Mit navn er Ebbe Hæk Hansen. Jeg er jeres vært her, kan vi sige. Og kort introduktion af mig selv. Jeg er maskinmester af baggrund. Har lige godt knap 2,5 år med Klinger. Men jeg har 37 års brancheerfaring inden for automation og fluid control. Jeg gør ikke det her helt alene. Jeg har gode kollegaer bag mig, og blandt andet den store bagmand, som vi kalder ham, Lars Bagmand Petersen. Lars, yes. To om dig selv, eller måske lidt flere? Ja, jeg hedder Lars og har været her i snart 28 år. Startede i ekstern salg, og så har jeg så de sidste 3-4 år været produktspecialist inden for ventiler. Ja. Tak skal du have, Lars. Og så en noget nyere kollega, Morten Charlie Bøjsen. Vi er på om dig, ja. Morten? Ja, jamen, jeg hedder Morten, og jeg har været i VVS i 11 år, og har det seneste år til 1,5 været her som salgskoordinator og produktspecialist i Klinger. Ja, og bag os, der står så vores marketingansvarlige, Janni Winter, som optager dette her seminar, så vi kan genbesøge og se det senere hen, og måske dele det med andre, som kunne have interesse i det. Janni samler spørgsmål op på chatten undervejs, og noget bliver smidt lige direkte i hovedet på mig eller mine kollegaer, og vi kan svare på med det samme. Det er måske det rareste for de fleste. Og noget venter vi med til sidst, hvor vi har en generel sådan spørgsmål og svar session, hvor i hvert fald der er taget et kvarter af til det eller noget. Men lad os se, hvordan det skrider frem, og så tager vi det sådan efter bedste evne derudad. Det er lidt tid siden, jeg har præsenteret noget som helst på den her måde, så bær lidt med mig, hvis jeg er lidt rusten. Se, nu starter jeg så denne her præsentation. Og jeg håber, at alle kan se en forside, der hedder Goddag og velkommen. Og jeg skal lige have noget værktøj på her. Sådan en. Hvor min laserpointer. Der. Sådan der. Ja, agendaen for i dag, det er lidt om basale reguleringsprincipper, hvad der ligger bag, og noget om autoritet, noget om hvor vi anvender de forskellige teknologier og typer af ventiler, hvad det er for nogle teknologier, som de her ventiler, de forskelligt repræsenterer. Og lidt om tilbehør, fordi en reguleringskreds, den kigger vi på lidt nærmere på lige om lidt. Og så endelig et kardinalpunkt for os her hos Klinger Danmark, at vi vil gerne prøve at slå et lille slag for en af vores gode løsninger, som beviser sig værd ude på de store verdenshave blandt andet. Ja. Reguleringsprincipper i teori og praksis. Det bliver mest i teorien lige her på skærmen. Se, man taler om en opbygning af en reguleringssløjfe. Sløjfen er jo netop bundet, fordi vi har en proces, og vi har en måling på processen. Denne måling bliver sendt tilbage til et sammenligningspunkt, hvor den bliver sammenlignet med en sætpunktsværdi, en eller anden given ønskeværdi, og på basis af udregningen forskellen mellem de to, bliver der sendt et signal til en controller, en computer af en slags, eller en eller anden enhed, som det kan også være rent mekanisk for den sags skyld.
bliver sat og så videre, og laver et udgangssignal til en aktuator. Det kunne være en ventil, eller en IP-transducer af nogen slags. Så på den måde har vi bundet en sløjfe rundt. Og det kunne i typisk dagligdag se ud som her på det her meget simple diagram eller tegning her. Vi har en proces, et flow, vi har en ventil, og vi har et målepunkt. Og den opmærksomme tilskuer lægger mærke til, at her der sidder flowmåleren foran ventilen, fordi sådan en ventil skaber en rigtig masse turbulens, og det vil genere sådan en flowmåler. Så husk det, når I stiller sådan nogle, eller bygger sådan et system op. Vi har en procescontroller, som får signal fra flowmåleren, sender det ind i et handleorgan af en slags, det er nok i det her tilfælde en IP-transmitter, ja. Og så har vi sådan på den måde bygget en kreds op. I reguleringsteknik er der nogle begreber, PID. Det skal ikke misforstås som har noget med et PI-diagram at gøre. Dette er nogle reguleringstekniske, hvad skal vi sige, handleformer på basis af et variant i indgangssignalet her. Og hvis vi tager den første del af det, proportionaldelen. Proportionaldelen er en direkte proportional ændring af controllerens udgangssignal i forhold til den variant, der er mellem sætpunkt og tilbagemellemværdien, feedback-signalet. Så vi har en springfunktion ind, så hopper den op. Det gør proportionaldelen også. Her kan der så være tale om, hvor højt springer den op, men det er afgørende af den forstærkning, man lægger hen i en given reguleringssløjfe. Så er der en integralfunktion, og integralet, det er jo kendetegnet af arealet under kurven, det vil sige, nu vokser værdien her, den stiger derhen af, arealet vokser og vokser, som tiden går, og det vil sige, at denne her, den vokser også i en sådan afbildning som det her. Denne her, den kan kompensere for det, man kalder den varige afvigelse, som proportionaldelen altid vil efterlade, hvis den stod alene. Så i-tiden, det er den tid, som den kompenserer og modvirker den varige afvigelse. Til sidst så har vi en differential funktion. Og differentiale, det er jo udtryk for en kurves hældningskoefficient i et givet punkt. Og det vil sige, her kan vi se, at den vil kigge på indgangssignalet, eller måleværdien, at nu springer den højt op. Det vil sige, at vi har en momentan forskel. Det vil sige, at hældningskoefficienten er jo nærmest uendelig, derfor vil den springe meget højt op. Og så klinger den ud, og dermed så falder værdien også. Det er noget, man bruger, når man har brug for at få en hurtig indvirkning mod en kommende, eller en udefra kommende påvirkning af en slags. Vi kender det lidt selv, når vi sidder i bilen på motorvejen og ser, at nu vokser afstanden mellem den forankørende og os selv. Så er det, at vi træder lidt hårdere på speederen for at lukke afstanden igen til det nu, som der nu er betimeligt. Jeg ved ikke, om I kan bruge det billede til noget som helst. Men der giver man jo lidt mere gas, end hvad man rent faktisk skal bruge på senere, og så slipper man speederen lidt igen. Det er princippet, det D-delen den gør. I nogle reguleringssituationer gør man meget stort nummer at eliminere den her, fordi der kan være meget lange tidssvar, og hvis der er lange tidssvar i et system, så vil D-delen, den vil gå meget højt i meget lang tid, og før særlige temperaturer, de når at forplante sig, så vil der være et langt overskud af en indvirkning, så vi får kæmpe overshoot i vores regulering. Og netop det er det, vi ser her på kurven, hvor vi ser, at en regulering
er i stand til at svinge ind og klinge ud og ligge på sætpunktet. Hvis vi havde en meget urolig regulering, så vil den blive ved med at svinge og ligge og regulere i uendeligheder. Det vil sige, at vi har kritiske svingninger, og det søger man at modgå netop ved at justere disse her 3 parametre, hvis alle 3 er i brug. Nå. Det er jo også vigtigt, at en ventil den passer til præcis den opgave, eller en anden form for komponent passer til den opgave, som man nu er sat til at løse. Og det er jo noget med et reguleringsområde. Og et reguleringsområde, det er defineret ved forholdet mellem den maksimale og den minimalt regulerbare procesværdi, hvor stabile reguleringsforhold kan opretholdes. Altså hvor der er harmoni, og en reguleringskreds kan finde ro og svinge ind og omkring sit sætpunktsværdi. Ja, kort fortalt kunne man sætte et tal op som sådan her, og det vi typisk vil se, at en given ventil med den sædediameter og den måske kejleudformning eller andet, vil have det vi kalder en iboende karakteristik, som vil give os en klar afbildning af et stabilt reguleringsområde, som vi ser her i det blå kurve, hvor der har vi en udmærket og velfungerende regulering med en karakteristik, som er sådan lettere eksponentiel. Hvis vi kommer ned under en meget lav værdi, det siger sig selv, hvis vi har en ventil, der er dimensioneret til at regulere på, lad os sige, 100 kubikmeter i timen, så kan det være meget svært for den at ligge og regulere nede under 10 kubikmeter i timen for eksempel. Det vil være meget at bede en almindelig traditionel regulering om at gøre. Så derfor siger man, at den vil ikke have god regulering, når vi kommer ned i det her område. Der vil den have svært ved at kunne kontrollere de meget små flow i forhold til dens måske dimensionerede store kapacitet. Den bliver for følsom og dermed ustabil. Så man må sige, at under KVR-punktet er regulering ustabil. Det er jo sådan lidt en definitionsspørgsmål. Og KVR-punktet repræsenterer altså den nedre reguleringsgrænse. Der er grænser for, hvor langt vi kan gå ned og bede den om at lave noget fornuftigt for os. Ja. Så er der, kan vi tale om, forskellige typer ventiler har forskellige typer reguleringsområder, eller rangeability, som er et udtryk, som der bruges meget. Det giver måske siger lidt mere om, hvad det er, vi taler om, når vi taler om reguleringsområder, men hvor store forhold kan vi have mellem max og minimum værdi. Og hvis vi tager nogle af vores mest kendte, det kunne være den traditionelle sæde-kejleventil, som vi jo altid betragter som værende en rigtig reguleringsventil. Den har en opløsning, som ligger 100 til 1. Mens man kunne i nogle tilfælde have en nåleventil, som jo er som regel beregnet på meget små mængder, men til gengæld højere tryk. Der kan man opnå rangeability helt op til 200. Og I kan se, hvordan det ligesom forholder sig her. Og her, vi har jo reguleringsteknikkens mantra, at kuglehaner, det kan man ikke bruge til at regulere på. Og vi ser jo også, hvordan den ligger dårligt i forhold til de andre. Butterfly-ventilen, den kan man heller ikke regulere på. Så den har jo også, fordi den har også en dårlig rangeability, om så må sige. Så det gælder om at vælge sine værktøjer og sine våben i det her spil, for at tage de her ting ad notum, og ikke gå for langt i byen, om så må sige, med at købe alt for dyrt, og heller ikke købe alt for billigt. Vi taler om, at i et reguleringssystem, så skal handleorganet, eller ventilen, den skal have autoritet. Og det er simpelthen et udtryk for ventilens reguleringsevne, reguleringsventilens evne til at styre flowet imellem. Har vi et spørgsmål? Ja, jeg får lidt, der er et spørgsmål.
Ja, der er spørgsmål om at bruge en membranventil. Ja, det kan man godt. Men igen, den vil have lidt problemer med at regulere ned i de fine områder. Og jeg får lige hjælp fra den store bagmand. Han siger, at den ligger i en rangeability på 10 til 1. Så det er absolut at betragte som værende en ikke super god situation. Men selvfølgelig i nogle tilfælde kan den sagtens gøre jobbet. Det skal man jo altid afveje i sådan nogle sammenhæng her. Nå, men tilbage til ventilautoritet. Vi er enige om, at en ventil, den skal altså kunne have en autoritet i et system, hvor vi ser, at der sidder mange forskellige, det kan være køler, det kan være ventiler, det er bare rørsystemets bøjninger eller filtre, hvad der kan være i det. Og autoriteten, den er betegnet som værende forholdet mellem det trykfald, der opstår over ventilen, når systemet kører med sit maksimale værdi eller flow. Sammenholdt mod det tryk, ventilen bliver udsat for, når den bliver lukket, det vil altså sige det systemtryk, der kan være i. Og det er en... det er vigtigt for, at vi har en ventil med høj autoritet, for at den træder i karakter i forhold til de andre værdier eller trykfald, der er i systemet. Hvis den bliver for lille i forhold til systemets eget trykfald, så vil ventilen ikke kunne rigtig træde i karakter og skabe en regulering. Den kommer nærmest til at virke som mere eller mindre en on-off ventil og vil formodentlig være meget ustabil. Så typisk tommelfingerregel, så siger vi, at det skal være på omkring 30%. Vi kunne rigtig godt tænke os, at den kommer helt op på 50% værdi for at skabe en god regulering. Og så samtidig så skal man også forholde sig til, at vi jo betragter et trykfald som værende tab, så man kunne godt ønske sig, at det ikke gav så meget trykfald. Ja, men det har så nogle omkostninger på den anden led med en måske vanskeligere regulering. Igen, det er en afvejning, når man står med et givet anlæg og skal køre det ind, regulere det ind. Nå. Vi bruger mange forskellige medier at regulere på, og mange forskellige værdier, eller processer. Og en af de, som vi jo kender meget, det er jo dampregulering, og det er jo kraftværkerne, og det er alle mulige opvarmningsformål i procesindustrien. Det er kemisk, det er medicinal, det er food, og det er pharma, det er alt muligt. Så der er opvarmningsopgaver med at regulere damp i de her ting, altså i applikationer. Og vi kan jo måle på tryk, vi kan temperaturer, vi kan også måle på noget tilstand, med noget, om den er mættet, eller den er våd, eller den er overhedet damp, vi har med at gøre. Vi måler også på gasser, og regulerer gasser med hensyn til tryk, temperatur og densitet. Vi kan selvfølgelig regulere på væske, trykforhold, igen temperatur og anden tilstand. Det kunne være viskositet, densitet i form af noget opblanding eller fortynding. Vi kigger også på noget med korrosion. Det kunne være, at man skulle have nogle additiver i noget kedelvand og et eller andet. Og selvfølgelig også slid, hvis det var sådan, at der er et tørstofindhold, som er skadelig for forskellige andre efterfølgende komponenter. Så har vi nogle gråzoner, hvor vi er sådan lidt udfordret med hensyn til reguleringer for vores procesprogram, men det er jo sjældent, vi kommer ud i de her områder her. Ja. Hvor anvender vi så de forskellige typer ventiler? Primært så kan vi sige, at sædekejleventilen, det er jo den sådan all-round anvendelige. Det er også en relativt dyr teknologi at bygge sådan en op med
med sæder og aktuatorer og positioner. Så butterfly-ventilen, den kan også mange ting i det her område, men den kan faktisk også anvendes til tørstof. Slam, ja, det kunne den også godt, men i virkeligheden så kan man måske bedre bruge nogle andre typer ventiler til slam. Så snakker vi noget om en V-kugleventil. Nu kan I godt se, nu begynder det at snærpe derhen af det, jeg gerne vil snakke om til allersidst. Og det er en af vores nye kæpheste, som vi er glade for. Den kan mange ting. Den har jo en evne til at være noget nær næsten selvrensende, og den har en lige flow igennem og lavt trykfald. Så har vi en VEA højt estimeret fætter, en segmentkugleventil, som er en kugleskal, som kan opnå nogle væsentligt finere reguleringsresultater og rangeabilities end de almindelige simple her. Men igen, det er altid en afvejning af, hvad det er for en applikation, vi har med at gøre. Hvad er det for nogle fysiske udfordringer, der kan være med hensyn til mediets beskaffenhed, densitet, viskositet osv. osv. Vi skal jo have en mulighed for at få nogle tilbagemeldinger, og der vil jeg bare lige med det her lille chart her vise, at vi arbejder med målinger på gastryk, damptryk og væskeniveauer, væskeflow, faststofniveauer. Og vi har mulighed for at sætte en form for en regulator eller en overvågningsenhed af en slags styringhed, og vi kan sætte en elektrisk, en pneumatisk eller andet form for ventilaktuator på. Og vi kan sætte på de forskellige typer ventiler, vi forhandler, og med positioner af den ene eller den anden slags, mere eller mindre elektronisk. Og endelig så kan vi også levere noget sikkerhed i form af en sikkerhedsventil på, som passer til den givne proces maksimalværdi osv. Der er et spørgsmål, for jeg ved, ja. Nu kan jeg se på tidligere slide, at der er mange ventiler, som er passende til væsker. Hvordan vil I typisk udvælge ventiltype, når der reguleres på væsker? Ja, det er et godt spørgsmål. Jeg kommer faktisk til det lidt senere i forbindelse med en af de slides, som vi kommer til at vinde. Så vi kan lige have lov til at lade den stå et øjeblik. Men det er et meget relevant spørgsmål, må man sige. Vi arbejder med forskellige løsningsmodeller her hos Klinger, og vi har det med at kan godt lide at få lov til at bygge det sammen for vores kunder. Så her er bare lige et udsnit af de forskellige typer. I kan se, her kommer vi noget med kuglehane, så er butterfly-ventiler. Vi sælger masser af butterfly-ventiler med forskellige former for positioneringsudstyr på, som kører fint i de applikationer, hvor de er indsat. Kuglesegmentventilen, det er jo nogle større ventiler end en almindelig traditionel kuglehane, så der kan man opnå nogle større flow og også en rigtig fin regulering. Og så har vi den klassiske kejleventil. Det er en fra vores egen fabrik. Vi har vores italienske familie, som egentlig er en gammel reguleringsventilfabrik, Duopo, som vi er glade for at samarbejde med her om netop de her typer. Og hvad er så fordelen med de forskellige? Hvorfor skal man anvende den ene? Kejleventilen, der er vi enige om, at den har en meget høj nøjagtighed, og det er meget sjældent, man vil opleve regulær kavitation i sådan en, da dens sæde-kejle-konfiguration netop imødegår det her. Det er sådan, at kejlen, det er ventilspænden, der går ned i sædet, og den kan man få udformet på forskellige vis, sådan at man får en lav startende med en lav åbningsværdi, og så eksponentielt udvidet åbningen, så mere, jo højere den løfter sig. Vi har fordelen ved den er, at det er en meget stabil måde og pålidelig, og så vi får som regel en god regulering. Og udbyttet er, det er noget af det bedste, men og der er lav slid og lav støj som regel i sådan nogle ventiler her. Det er også nogle, hvor man
gør sig meget umage med dimensioneringen, og laver nogle meget nøje beregninger på, for at få den bedst mulige regulering over bredest muligt reguleringsområde. Det er også som regel den dyreste ventilløsning af dem, som vi berører lige her nu. Butterfly-ventilen, den har jo en fantastisk egenskab. Den er så enkel. Den består af ingenting, så at sige, og den fylder ikke noget, og den er let at installere. Alle folk kan forstå den, hvad den indeholder, og det er bare den laveste total cost of ownership, vi ligesom kan levere til vores kunder, og gøre det i stor stil faktisk. Kuglehanen, ja, den er også simpel. Den er kompakt, den er fleksibel, den kan tage højere differenstryk end en butterfly-ventil i ren kan. Så har vi en fordel af, at vi har et modulært design, som regel i nogle tredelte opbygninger. Og i det her med har vi også her et relativt lille pladsbehov i forhold til en større sædekejleventil. Vi kan let tilpasse den, og den er omkostningseffektiv. Alle igen kan forstå en kuglehane og vedligeholde sådan en. Segmentkugleventilen, der er en af den signifikante fordele, det er, at den har et meget lavt moment. Det er jo sådan, at når en procestryk står og maser på en kugle, så vil der opstå en øget friktion i dens tætningselementer. Og her der taler vi så om, at et lavere moment i sådan en segmentkugleventil gør, at vi kan nøjes med en væsentlig mindre aktuatorkraft. Hvis vi taler om de pneumatiske endda enkeltvirkende aktuatorer, så kan de jo godt blive meget store, hvis der er store momenter at håndtere. Men det er så mindre udtalt ved anvendelse af en segmentkuglehane. Den er bare generelt meget anvendelig, og vi siger, at der er høj value for money her, og den er fleksibel, den er god til at tilpasse sig forskellige forandringer i applikationen. Ja. Så har vi det varme emne. Kan en kuglehane virkelig bruges til regulering? Det er der mange, der vil hævde, at de ikke kan. Og så er det, at Klinger-koncernen på et tidspunkt har fået en god idé. Man har skabt en ventilserie, en kuglehaneserie, som vi kalder flagskibet. Den har den nemme betegnelse KHA for A-holdet, eller hvad du vil kende den som. Den er en meget bredt anvendelig type, som kan fås med svejseender, gevind og selvfølgelig flanser. Der er bløde og metallisk tættende, så den kan tåle lidt af hvert, afhængig af hvad det er for et medie, vi skal tilpasse den til. Den er fjederbelastede tætningselementer og kan opnå læggrate A i forhold til en 1266. Vi har en spindelpakdåse, som er særligt konstrueret og kan bestå af mange forskellige typer pakningsmateriale, men særligt er de velegnet til antal høje cykler, hvilket man vil sige, at der er tale om, når vi arbejder med en reguleringssløjfe eller et reguleringskredsløb, fordi man kan jo godt komme ud for, at der bliver reguleret meget hyppigt, altså flere gange i minuttet, at den flytter sig. Så derfor vil der jo være et slid på sådan en. Vi kan opnå lave temperatur, hygienisk drift og op til 400 grader Celsius med sådan en ventil. Og selvfølgelig findes det også i en fire-safe version. Det var sådan den basis, hvad kan den der. Men det der er lidt specielt, som man har gjort, man har fundet på at udvikle en kugle til de her kuglehaner, som har et V-profil i kuglen. I stedet for bare et rundt hul, så er der altså tale om en V-profil, som varierer fra 60 grader, 30 grader, 10 grader, og endelig så bare en lille streg, som så ikke er nogen V-profil. Og vi kunne også have taget den fuldbord med, men
Lad os nu se på, hvordan sådan nogle de opfører sig. Her der kan I se, at den blå, det er en almindelig, helt almindelig kuglehane med et hul lige rigtig gennem fuldbore. Hvis vi kigger på den lille kurve, kan vi se, at det er en 60-grader kugle, og den har også et væsentligt lavere flow, end hvad den ville have, hvis det var en fuldbore. Men det er jo så der, hvor netop man går ind og tilpasser sin valg af sin ventil. Og nu kommer vi lidt tilbage til svaret på det spørgsmål, der blev stillet før. Hvordan vælger vi en reguleringsventil til et væskemedie? Så her, vi taler om, at vi har en åbningsgrad af ventilen. Her er den fuldt åben, altså håndtaget vredet helt i bund. Og der kan vi så gå ind og aflæse, at ventilen med en grøn kugle, det er en 30 graders ventilkugle, så har den en KV-værdi på 10. Og nu skal vi lige være opmærksom på, at det er en 25, vi snakker om. Det er altså en meget beskeden lille kuglehane. Hvis vi satte en 60 graders kugle i, så vil vi se, at vi vil komme op på lige godt nummer 20. Og her der kan I se, hvordan det er blevet målt igennem fra fabrikkens side af. Det er, vi taler stadigvæk om, det er en 25. Slot, det er det pæne ord, det engelske ord for slis, eller den lille lige spalte. Og så har vi altså 10, 30, 60. Og når vi åbner ventilen 0-10%, så sker der ikke noget. Der begynder først rigtigt at ske noget, eller bare ske lidt, ved 20% åbningsgrad. Og helt op til 100% ser vi her. Det som der er interessant her, det er, at KV-værdien, den er jo netop defineret ved at være den mængde vand, der løber igennem systemet, ventilen, ved et trykfald på 1 bar. Så har man ventilens KV-værdi. For enhver proces, så kan man jo finde ud af, hvor meget tryk og så videre flow man har behov for, og dermed også finde ud af, hvad er det for en KV-værdi, denne her kuglehane eller ventil, den skal have for at kunne levere det tryk, som vi ønsker ud af den. Og tit og ofte så vil man se, at selve rørsystemet, det kan levere meget mere flow, end det egentlig behøver. Og det er jo også fordi, man ønsker at have et lavt trykfald i rørledningerne. Så hvis vi nu skulle vælge en given kuglehane med en reguleringskugle til en flow-proces, så vil vi altid prøve at se, om vi ikke kan få lov til at finde en, der ligger med sit normale driftpunkt. Hvis vi taler om, der kunne være et minimumspunkt, der kunne være et normalpunkt, så kunne der også være et maksimumpunkt. Så vi vil nok prøve at sikre, at vi har det normale driftpunkt ligger et eller andet sted mellem 70-75 og op til 90% åbningsgrad. Så vi skal prøve at se, om vi kan finde noget, der ligger herinde i det her område her, for en given hane. Oven i det kan vi godt lide at vælge en kugle, som ligger midt imellem de 10, 30, 60, det vil altså sige 30. Så egentlig så vil vi gerne være i det her område her. På den måde, så har vi en chance for at ændre på kuglen, hvis det skulle vise sig, at man har regnet forkert, eller processen ændrer sig på en eller anden måde. Så kan man enten gå op, eller man kan gå ned, og så dermed øge eller mindske flowet i systemet og opnå en bedre autoritet, og dermed en mere stabil regulering. Så det er i princippet den måde, man vælger en reguleringsventil. Hvad er minimumsflow, hvad er maksimumsflow, og hvad er normalt flow. Og så vælger man ud fra det og lægger sig på et eller andet sted mellem 75-85% åbningsgrad, og så vælger, at det er der, den skal ligge og arbejde med sit normale punkt. Så giver resten noget nær næsten sig selv. Nå, er der flere spørgsmål her, som vi lige skal tage, mens vi er i gang? Ja.
Ja, der er et spørgsmål her om, hvor stor er størrelsen imellem kugleventilen og segmentkugleventil. Og det kan jeg ikke lige stå og skyde af her. Det er jo selvfølgelig meget afhængigt af, hvad trykfaldet er, også hvilken kuglehane det er. Hvis det nu er en metallisk tætne, så er der altså et noget større friktion i den. Så det skal man længere ned i, for at den kunne svare entydigt på. Findes KA sanitær version? Altså de kan godt siges, men jeg kan ikke huske, om vi har et sanitær. Det mener jeg ikke. Der er jo altså mulighed for, at tingene kan komme ind på bagsiden. Så jeg vil umiddelbart lige her sige nej. Og så er der spørgsmålet, er flowkoden for V-kuglen i diverse dimensioner tilgængelige på jeres hjemmeside? Og ja, det er de. De er lige til at gå ind og finde. Der, hvor man kan blive en lille smule væk i vores hjemmeside, det er, at man vil normalt gå ind under kuglehaner. Men det skal man ikke. Man skal ind under reguleringsdelen og finde det under segmentkuglehaner. Der ligger både for vi har faktisk 2 programmer, som kan det her. Og der ligger de her kurver. Men hvis det er et problem, eller noget, vi sender det rigtig hjertens gerne, så bare skriv til os, og så får vi det lige sendt et link. Det kan være, at min kollega allerede, mens jeg står her, kan sende et link til dig. Ja. Og bagefter så, der står noget om slides deles efterfølgende. Ja, vi laver en version, en komprimeret version af præsentationen. Gode spørgsmål, tak for dem. Bliv endelig ved. Så reguleringsteknisk karakteristik for sådan nogle kugler med V-port, det er det, man betegner som logaritmisk skala, og har et populært navn, der hedder equal percentage. Og equal percentage, det står faktisk for, at den med en given ændring i åbningsgraden, sker der også en given ændring af arealet, så den ændrer sig altså eksponentielt. Vi kan se her, hvor jo mindre V-porten eller snittet, profilen er i kuglen, jo mere har den tendens til at blive lineær. Her kan vi se 30%, den er sådan meget eksponentiel her i det her område. Men det der er fordelen ved at have den her type kurve frem for den rent lineære, det er, at vi har altså meget godt fat i processen hernede i de meget lave åbningsgrader. Det er jo tit det, der sker, at når man åbner en reguleringsventil, så siger det bare smask, og så kommer der lige pludselig et stort flow, eller et stort trykforøgelse, fordi den har svært ved at lukke langsomt op. Mens en kuglehane, hvor vi kan forestille os, at vi ser lige spidsen af V-profilet, der sker der ikke ret meget lige til at starte med. I forhold til slut på drejningen, så sker der altså væsentligt mere, fordi der har vi den fulde profilstørrelse, der åbner sig. Det skal lige siges, at 10 graders kurven og den slidsede, de har faktisk det, vi kalder lineær karakteristik. Det betragter vi dem som. Ja. Så det er sådan lidt om vores KHA-ventiler, og det vi ikke har sagt om endnu, det er, at de er jo selvfølgelig forsynet med en aktuatorflanche i henhold til ISO 5211, som er en helt almindelig gængse standard her i Europa for det her. Og vi kan til enhver tid sætte en hvilken som helst aktuator på med positioner eller smart elektrisk på alle mulige måder. Elektriske drev her har vi sådan en indikation af et AUMA-drev, og vi har også selv nogle mindre typer af elektriske drev, som ikke er helt så omkostningstunge som AUMA, men gør ganske udmærket arbejde, både on-off og til regulering. Vi kan lave en ATEX-løsning, fail-safe, det er jo noget, som der er interesse her, hvor går ventilen hen, når strømmen forsvinder? Går den fuldt åben, eller går den helt lukket? Hvor går den hen, hvis trykket eller alt muligt andet sker? Hvad sker der i en fejlsituation? Det er så nogle ting, vi kan hjælpe med at få konfigureret ud af med hensyn til valg af komponenter og sammensætning, sammenbygning ikke mindst. Så
Og det gør vi her i huset glædeligt og gerne. Så vi monterer og funktionstester sådan en reguleringsventil. Det kan være den ene som den anden her hos os. Nå. Er der flere? Nej, der er ikke så mange spørgsmål lige nu. Support, ja, vi er jo til rådighed her i huset. Alle døgnets erhvervsaktive timer. I hvert fald fra 8 til 16. Så er Bagmand og Morten og jeg på adressen her i Brøndby. Eller måske også ude hos nogle kunder. Men når I nu har en forespørgsel eller en opgave af en eller anden slags, så har vi en masse spørgsmål. Og de spørgsmål, dem har vi kort sammenfattet i et spørgeskema, som man også kan finde inde på vores hjemmeside under reguleringsteknik. Og der kan I lige søge lidt inspiration for, hvad er det egentlig, der er vigtigt for en reguleringsproces af en eller anden slags. Og det er godt at have gjort sig nogle af de tanker klart, for at vi kan hjælpe bedst muligt igennem et produktvalg. Vi støtter os til en software, som ikke er vores egen, men som er en frit tilgængelig software. Frit tilgængelig betalingssoftware, skal jeg helst sige. Og der har vi en del af vores produkter inde, ikke mindst kuglehanerne med V-port i. Så man kan faktisk lave en ganske udmærket simulering eller visning af, hvordan tryk-flow-forhold de vil opføre sig i med et givet medie og temperatur og trykforhold. Så det er meget udmærket værktøj. Og dem laver vi jo kvitterfrit til jer, sådan en rapport der. Så hvis I har en konkret opgave, skriv ind til os, så skal vi nok prøve at knuse tallene så godt som vi nu kan det. Om det her har vi udgivet et lille white paper. Og det lille white paper, det går primært på V-portene og hvordan man også ligesom vælger den. Det lå på vores hjemmeside sammen med invitationen hertil. Hvis I gerne vil have det tilsendt, så bare send os en besked, så skal vi nok svare på det. Ja. Nå. Tid til spørgsmål. Vi har fået nogle spørgsmål. Er der nogen, der sidder og brænder ind med noget, eller nogen, der er blevet holdt tilbage fra mig? Så ellers så vil det være nu. Man kunne sige ønsker eller forslag. På vores hjemmeside kan I se, vi har forskellige produktlinjer her. Ventiler, instrumentering, det vil sige trykmåling, flow, temperatur og viskositet og forskellige andre målinger kan vi hjælpe jer med. Vi har selvfølgelig hele vores pakningssortiment, som er outstanding, og vi producerer pakninger på mål her i huset til lige præcis de opgaver, som det nu måtte være. Kompensatorer, det kunne vi også tale længere om, hvis det skulle være. Og selvfølgelig noget slanger og noget. Så hvis I har ønsker om at vide mere om et af de her sådan, områder, måske endda noget meget specifikt, så kan jeg kun opfordre jer til at sende os et besked. Vi kunne godt tænke os mere dybtgående om det, og så kunne vi måske lave et lille webinar omkring det også. Så det skal I være meget velkommen til at gøre noget ved. På vores hjemmeside, der, hvis I skal finde os, så er der under kontakt, der er simpelthen et link herinde, hvor I kan finde os med navns nævnelse og telefonnummer og e-mail, og sågar også et billede, så man kan måske genkende Dr. Bagmand, når han sidder der bag skærmen, eller mig, eller Morten. Vi er også repræsenteret på LinkedIn, hvor vi har jævnligt lidt nyt om noget, der er teknisk relevans. Vi udgiver ikke sådan regulære nyhedsbreve, men vi poster lidt herinde ny og dag, så måske kunne det være en gavnlig ting for jer at gå ind og lige registrere og følge med i, hvad der foregår der, og følge Klinger Danmark. Det vil være sådan en stor glæde. Så har jeg faktisk ikke mere at sige om det her emne lige her nu.
Det kunne godt være blevet gjort meget mere i dybden, men det må nu komme på en anden god gang. Så, det var vist, hvad jeg skulle sige lige her nu. Skal jeg lige prøve at se, om jeg kan komme ud af det her delingsmål, så jeg kan få mit ansigt på igen her. Så ellers så er der frit spørgsmål, og husk at unmute jeres mikrofon, hvis I har nogle ting, I gerne lige vil nævne her. Måske komme med et forslag til noget, jeg kunne have gjort anderledes, så hører jeg gerne om det, eller andet relevant. Der er et spørgsmål. Der er et spørgsmål. Ja. Ja, det blev nævnt, at KA er tilgængelig i sort stå og syrefast. Der er yderligere mulighed for specialmaterialer, såsom duplex eller superduplex, i tilfælde af, der er væsker med store mængder af klorid. Det mener jeg, de kan. Ja, det er jeg ret overbevist om, at de godt kan få i superduplex, men det kommer lige til at være en nærmere. Den må vi vende tilbage med et helt konkret svar, medmindre Lars, jeg kan se, Morten skriver lidt også, men det vil vi meget gerne vende tilbage med uddybende, så det tager vi på opfølgningen. Så står der noget om ANSI. Ja, ANSI-flancer, det kan bestemt laves. Og det er Lars, der skriver ANSI-flancer. Lars skriver, at vedrørende ANSI kan KHA leveres med ANSI-flancer, men byggelængden vil ikke være i henhold til ANSI-standard. Okay, det er jo så en vigtig ting. Vi har mulighed for at levere todelte flancekuglehaner, også for klinger med ANSI 150 alternativ, noget fra vores tyske kollega, salgskollega Klinger Schönberg. Så der er muligheder der. Men nu har vi et spørgsmål, så vi kunne måske lige vende tilbage til det for uddybende, og endelig bare spørg, så vi kan få det afdækket. Det hjælper også til at komme i dybden med detaljerne. Ja, men hvis der ikke er yderligere, så del med jeres kollegaer, at der kommer en engelsk version af det her, og gerne kommentarer til, hvad I måske kunne tænke os, at vi fortsatte i dybden med. Vi har jo nogle kollegaer i vores instrumenteringsafdeling, og de er dem, som står nogenlunde næst for til at komme op med noget interessant vidensdeling her omkring de ting, som vi arbejder med, og som vi kan hjælpe med. Det var alt herfra. Så hvis der ikke er flere spørgsmål, så vil jeg sige tak for jeres tid og jeres opmærksomhed på vores firma og produkter, og ikke mindst vores kompetencer. Det er jo det, vi kan tilføje det noget. Tak for i dag, og forhåbentlig på gensyn snart igen.